I den her video skal du se, hvordan man åbner en raster, hvordan at man opbygger en virtuel raster og hvordan man åbner en virtuel raster. Jeg vælger at gå i et drev, hvor jeg har data liggende. Og her ligger der en række rasterfiler. Du kan se det TIFF Images. Jeg markerer så de her filer og klikker på åben. Så åbner de sig enkeltvis, og nu vil jeg gerne zoome hen til bare en af filerne herhenne. Og hvis jeg zoomer en lille smule ud her, så kan du se, at de ligger som enkeltfiler, og de ligger også som vinkelfiler herude. Det giver ikke nogen mening at have liggende filerne enkeltvis, når jeg skal farvelægge dem, både som hillshade, men også almindelig farvelægning. Det gælder ikke nogen mening, når jeg skal lave nogle beregninger. Så derfor vælger jeg at lukke de her enkeltfiler igen. Og nu vil jeg gerne til at oprette en virtuel raster. Jeg går i menupunktet, der hedder raster, og vælger at bygge en virtuel raster. Jeg skal vælge filerne, som jeg havde fat i før, og de ligger her. Det var de filer her, jeg ønsker at arbejde med. Jeg klikker på save, og så skal jeg have givet dem et output-filnavn. Og der går jeg ud og kalder dem DTM2 og trykker på save og vælger at loade, sådan så de kommer ind, når jeg er færdig med den her dialogboks. Jeg klikker på OK, klikker OK, OK og close. Og du kan se, nu har jeg bare én fil, som der fylder det hele. Og i det her tilfælde er filen fordelt over nogle stykker her, og så er der nogle her, der mangler et stykke her imellem. Og det betyder, at jeg kan farvelægge osv. Nu prøver jeg at lukke den her virtuelle raster, og når jeg skal åbne den igen, så går jeg over her, som jeg gjorde før, hvor jeg valgte Add Raster Layer. Og nu vil jeg gerne til at åbne den, og der bliver jeg nødt til at finde den, der hedder Nysted. Og den havde jeg lagt her, og hedder Nysted. Det er en tekstfil, og jeg dobbeltklikker bare på den. Og så åbner den filerne en gang til.